Hej, jeg er Claude fra Wilderness Skills. Velkommen til den her uges video. I den her video vil jeg lave en bedømmelse af den her taske fra Tasmanian Tiger. Det er Document Bag. Lidt data omkring tasken. Den er 30 cm i højden, så er den 41 cm i bredden og 17 cm i dybden. Vægten på tasken, når den er tom, det er 1,1 kg, og den har en kapacitet på 21 liter. Nu se, så er der palswiping her foran og på begge siderne. Tasken den er fremstillet af 700 denier Cordura Nylon. Hvis du vil se mere om tasken i detaljer, så kan du se min preview af samme taske, og jeg laver det link herover. Hvis vi ser på de forskellige lommer og hvad man nu kan have her i tasken, og der kan man faktisk have rigtig meget i. Jamen så allerforrest her, der er der sådan en tynd lomme, hvor jeg typisk har min pung. Jeg har mit ID. Næste lomme, som er adminområdet. Det er godt polstret her foran, så hvis du har noget følsomt materiale, så har det en fornuftig beskyttelse her. Så jeg starter over i den her side, så har jeg mit lille trådløse wifi. Så er en lomme her bagved, der er ikke noget i. Kommer vi til den her, der har jeg min ekstern harddisk og USB-stik plus kabel. Så har vi nogle små lommer her med elastik, hvor jeg har nogle forskellige tusser, kuglepinde, blyanter. Jeg har en lille lygt, en Phoenix LD12. Længere herover er, der har vi igen en række lommer, hvor jeg har nogle visitkort, jeg har en lille Ride in the Rain notesbog, og så ellers ikke mere. Der er fire små lommer her. Bagved den, der har jeg min powerbank, en RAV power og kablet til den. Så har vi til sidst en lidt større lomme heroppe bagved. Der er en klipsbar og nogle energigel. Så er den her lille klips til nøgler. Rigtig smart. Og til sidst så er der sådan en lynlåslomme her, hvor at man kan have en avis eller noget i. Den har et lille kort her. Rigtig lækkert adminområde, som er godt organiseret. Næste lomme, vi kommer til, det er et af de to store hovedrum. Det kan man også åbne rigtig langt. Her foran her, der har jeg en bog. Så har jeg sådan en notesbog og min iPad mini med tastatur på. Der kan man lige sikre tingene her med den her lille webbing. Rem og en god snaplås. Så har jeg min store notesbog her, og jeg har nogle checklister. Rigtig godt område til alle mulige papirer. Det sidste område, det er området heroppe med, hvor du kan have computer i for eksempel. Det er polstret på alle sider, og der er også en mellempolstring her. Der har jeg min lille lader til min MacBook. Så har jeg en 13-tommer MacBook Air. Jeg har min lader til min arbejdscomputer. Og så min arbejdscomputer her, som er en 15-tommer. I det her område her, der er der faktisk plads til en 17-tommer MacBook, hvis man vil have den presset ned i den. Og som du kan se her, så er det opdelt ved hjælp af sådan et stykke padding her. Der er altså padding på den her side her, så har vi mellemstykket, og så er der padding her
ind imod hoften eller ryggen, hvor man nu har sin taske ind her. Så har vi de to bærehåndtag. Og skulderremmen her, som er aftagelig. Og så tættest her på bagsiden. Et lille stykke webbing med en snaplås, der passer til den her på skulderremmen. Og så kan man sætte dem her sammen. Og så når du så bærer din taske, så har du ikke skulderremmen, der hænger flag rundt. Det er så mit standard loadout, når nu jeg tager på arbejde. Typisk så har jeg i hvert fald minimum de to computere med og alt det andet elektronik, som du så. De andre ting kan godt skifte lidt. Der er stadigvæk plads til en madpakke og en halv liters vanddunk. Hvis jeg skal dele mine egne erfaringer med dig, jamen, så har jeg brugt den her taske i lidt over et år. Og jeg har skiftet mellem den her og så Hazard 4 Messenger of Doom. Hvis jeg skal tale om de dårlige ting med den her taske fra Tasmanian Tiger, så er det små detaljer, som jeg har lagt mærke til. For eksempel i adminområdet, de små lommer, de går ikke helt ned i bunden alle sammen. De ligger sådan forskudt for hinanden, så selvom du har en lang ting, så nytter det ikke noget, at du sætter den ned i bagerste lomme, fordi at, den kommer stadig til at stikke et godt stykke op, som du kan se her med min lille lommebog. Den næste ting, jeg vil nævne, som jeg synes er lidt problematisk her med tasken, det er håndtagene. Jeg synes, det er rigtig godt, at der er to håndtag, fordi det gør, at der er balance i tasken, når man løfter den. Jeg kunne dog godt tænke mig, at de var lidt kraftigere. De er lige på den tynde side. Eventuelt, at man havde sådan en stykke webbing her, også gummeret, man kunne gå omkring, således at der var et større område at holde fast i. Den sidste ting, som er en lille detalje, det er, at der ikke er YKK-lynlås, og lynlåsene de er ikke 100% vandtætte. De gode ting, og dem er der mange af, der er rigtig mange måder, man kan sætte ned i tasken her, både ned i det her admin-område, men også ned i selve hovedrummet her. Det er rigtig, rigtig godt, at der er så mange forskellige lommer, og at man kan sikre tingene ned i lommerne. Super, super godt. Derudover så er den meget rummelig, som sagt 21 liter, og trods at den ikke ser særlig stor ud, så på grund af dybden her, så gør det, at man kan have rigtig mange ting i den. Og på grund af den måde, man kan organisere tingene hernede i, så ligger de ikke og vælter rundt oven i hinanden. Det er super, super lækkert. Så kan jeg også godt lide, at der er paltswapping både her på siden, men også på fronten, så kan man sætte nogle ekstra små tasker. Jeg har haft sat et par små Tasmanian Tiger tasker på begge sider her, hvor jeg har haft de forskellige ladere til min computer, for ligesom at have lidt mere orden nede i selve tasken. Så er der den aftagelige skulderrem. Jeg synes, det er rigtig godt, man kan tage den helt af. For eksempel, hvis man er ude at flyve, så kan man pille den af, hvis man har sin taske til ikke inde under sædet foran, så den ikke får fat i fødderne på andre folk, der går forbi. Det er rigtig lækkert. Og så kan jeg også godt lide alt det her padding, der er både her bagpå, men også imellem alle områderne nede i de to hovedområder, og også ind til selve adminområdet. Rigtig, rigtig god padding over det hele. Man kan få tasken her i tre forskellige farver, i sort, coyote og grøn. Og den her farve, jeg har med, det er coyote. Hvis jeg skal give den her taske en karakter, hvor jeg sammenligner pris med kvalitet på en skala fra 0 til 10. Jamen, jeg kan finde den her online til omkring 700 kroner. Og det synes jeg, det er faktisk en rigtig god og fornuftig pris for sådan en taske af den her type her. Jeg giver den en 8'er, og det der trækker ned, det er blandt andet modstandsdygtigheden over for vand, som du kan se på den her video. Tasken her, den har været udsat for regn i en lille halv time. Og det er klart, den er våd her foran og på toppen, og så her på bagsiden. Så kan du se, at der er løbet noget vand ned her i bunden af den og trukket ind under bunden. Hvis jeg åbner for rummet til computeren, og svagt derinde nede i bunden, der er der trukket vand ned. Og det samme gælder heroppe i toppen. Kigger vi ned i et andet hovedrum, så igen heroppe i toppen er der trukket vand ind, og det samme også nede i bunden.
kommer vi til adminrummet. Igen er der trukket vand ned i toppen og ned i bunden. Det lille forrum. Der føles det faktisk fugtigt her på hele rummet. Det der også trækker ned, det er de tynde håndtag her. Jeg kunne godt tænke mig, at det var lige en anden så kraftigere. Hvis jeg skal give en karakter på brugbarhed, så bliver det en 7. Og det er allermest på grund af det her vand. Den har problemer med, at vand trænger ind overalt, så snart man er ude i regnvejr. Ikke så meget som på nogle andre tasker, jeg har haft, men alligevel så trænger der altså vand ind. Og det kan blive fortalt, hvis man har nogle enten vigtige papirer, eller hvis det trænger for meget ind i rummet her, hvor man har alt sin elektronik nede i. Derudover så er der det her med remmen her. Den er mest bygget til at bære sin taske på højre side. Hvis man skal nå på venstre side, så kommer den sådan til at hænge lidt skævt. Og det er på grund af placeringen her af skulderremmen her. Den er fat i det yderste hjørne her og på den anden side. Der har den så fat ned omkring lynlåsen her. Og det gør altså den... Jeg synes, den føles bedre at gå med her på højre side, end den går på venstre side. Det er en lille detalje, men den er dog vigtig at nævne. Så det, der også trækker ned, det er den her divider nede i computerrummet. Den kan man altså ikke pille op, så der har man sådan en divider. Hvis nu man havde et andet bredt stykke elektronik, så ville den her divider sådan blive trøget lidt i siden her. Igen en lille detalje, men det synes jeg dog, det er vigtigt. Det, jeg også mangler, det er måske på indersiden her på hovedrummet her. Det er, at man måske har placeret noget velcro derinde, så kunne man placere forskellige ting med en velcro bagside på, og så sætte fast på indersiden. Men den største anke, det er vand. Der trænger altså vand ind i den her, hvis man er ude og regner. Hvis man er et område, hvor der er tørt hele tiden, så er det en super lækker taske, det er der ingen tvivl om. Men jeg kan sagtens anbefale tasken til almindelig brug. Det, man skal forvente ved de her tasker, når ikke der er sådan en vandtæt membran i den, næsten uanset hvilket stof der er i, så hvis der regner, jamen, så risikerer man altså, at der trænger vand ind i den. Så det skal du bare være opmærksom på. Min næste video, det er på de her bukser fra Clawgear. Det er Raider Mark 4. Så hvis du vil se den video om kommende video, så husk at abonnere. Tak fordi du kiggede på. Vi ses. Hej.